coming up, he's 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 coming up. It's there. Når nu vi begynder at køre op, så fortæller jeg dig, hvordan du skal springe og sådan noget, ikke? Okay. Så skal du bare tage det stille og roligt. Jeg dør. Prøv at høre, hvad jeg siger. Det du skal gøre, når vi kommer op, så skal du ikke stå og tænke for længe. Jeg vender dig rundt, viser dig, hvad for en retning du skal springe i. 1, 2, 3, ud over. Hvis du står og tænker for længe, så kommer du aldrig ud. Vel? Okay. Jeg vil at dø. Prøv at tage det stille og roligt, så prøv at høre, hvad jeg siger nu. Når vi kommer op i toppen, ikke? Når vi kommer op i toppen, så tager jeg den her af dig. Og så holder jeg fast i dig. Og jeg slipper dig overhovedet ikke. Du springer kun, hvis du selv vil. Så vender jeg dig om, så du står og kigger ud mod vandet. Kig på mig, når jeg snakker. Ja. Så du kigger ud mod vandet, ikke? Ja. Så viser jeg lige, hvad for en retning du skal springe i. Og så går du ud til kanten. Stille og roligt. Du må godt stadig blive ved med at holde fast her, ikke? Så når jeg har gjort det, så tager du armene ud til siden. Hovedet tilbage. Så tæller jeg 3, 2, 1, go. Prøv at høre, hvad jeg siger. Du ryger ingen steder, for du sidder stadig fast. Og så lader du dig falde ud over. Du skal ikke sætte af eller noget. Okay. Det du skal huske, og det er vigtigt, du lytter efter nu. Når du hopper op og ned i elastikken, så kan den godt komme lidt tæt på dig. Du skal bare lade være at tage fat i den. Ja, okay. Og hvis du kommer ned i nærheden af vandet, så skal du lave ligesom du laver et hovedspring og tage hagen ned til brystet. Okay. Men husk at lade være at tage fat i elastikken, når du ryger op og ned. Ja, okay. Lige om vi så drejer dig rundt, og så lader vi det gå lidt stærkt. Lad være at kigge ind på mig. Bare kig ind på mig. Bare Stephanie, så de kan se, hvad den lidelse er. Så prøver du at vende dig højre om, og jeg har fat i dig nu, så du ryger ingen steder. Den her vej rundt. Jeg har fat i dig. Jamen, Jeg holder fast. Du ryger ingen steder, medmindre du selv springer. ja, hvad med det her skal jeg? Ja, det står ligesom det skal. Hallo! Skal jeg gøre det? Ja, det skal gøre det. Det er også godt, at der er nogle penge. Han laver sig også over det bagefter. Jeg kan jo ikke engang filme det her. Nå, okay, Lise. Good luck! Don't die at me. Jeg har den. Skal jeg hoppe? Nej, nu skal du se. Den springretning, det bliver ud langs kysten, så det vil sige, at du drejer den her vej rundt. Skal jeg? Ja, drej rundt. Skal jeg på det her? Ja, gå ud til kanten. Jeg har den, Thomas! Jeg ved det godt! Du drejer længere ud mod kysten. Du skal se. Drej længere den vej. Jeg har fat i, du ryger ingen steder nu. Okay? Så sang benene lidt. Sådan der. Du kan se, jeg har fat i, så du ryger ingen steder, vel? Godt. Du tager armene ud til siden. Prøv at slippe med den anden hånd også. Du kan mærke, at jeg har fat i, at du ryger ingen steder. Kan du se? Og så tæller jeg 3, 2, 1, go, og så lader du dig bare falde ud. Og det bliver det fedeste, du nogensinde har prøvet. Okay? Ja, må jeg godt læne mig ud? Ja, du kan godt læne dig ud. Du lader dig bare falde ud, og så slipper jeg, ikke? Du kan godt, Louise. 2, 1, go! Coming up, he's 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 coming up. It's there.